lige have en situationsrapport her. Hvad skete der? Shit, mand! Løb over på den anden side af det hegn der! Theo, du bliver deroppe! Den er sgu da godt nok vild, mand! Theo, bliv deroppe! Den er godt nok. Huha. Kan vi passe på? Giv mig den der vand der. Ej, hvor sindssygt. Hvor er det dejligt med noget action på en søndag. I hoppede over på den anden side af hegnet, så står der bare 4 derovre bagved jer. Vi har slet ikke set det. Nu er vi i sikkerhed. Right. Jeg vil altså våge at påstå, at de stod der ikke, da vi hoppede over. Ej, det tror jeg altså ikke, de gjorde. Men de... Ej, så siger den, prøv at høre. Kom, nu angriber vi sammen. Jeg tager dem fra den her side, så tager I dem fra den anden side. Ja. Det var derfor, jeg troede, han sagde, at der var hegn imellem jo. Men det hjælper ikke noget, når de bare kan løbe udenom. Mor, jeg kunne ikke lide det.